Hvad er du for en kongevagt? Ja, det er jeg. Og jeg er kongen jagter. Jeg går sådan her. Nej. Jeg går op igen. Jeg tager op igen. Det kan jo være noget. Og så sagde han, være noget, da han så til at gå op. Og så så han til at frænge ned på den anden. Jo, det så han. Nej, det skulle han ikke. Jo. Nej, Liam, hør efter. Det gør konger. Nej, det gør konger ikke. Liam! Og så gik han op ned på den anden og kravlede op igen. Må jeg komme og se dig i ørerne, for jeg tror, du har hø inde i ørerne i dag. Og så han her. Bare Liam, hvad er det, der er inde i dine ører? Ikke noget. Ikke noget. Så da han kom op, Pas nu på der. sagde han, Pas nu på. Gå ind på kanten. Hey,